Filmer du? Ja. Videre. Nej, der er ikke nogen, der får lov. Der er ikke nogen, der får lov. Der er ikke nogen, der får lov. Sandheden var, at Kato fik prisen for årets nye danske navn, og stående sagde... Jeg har lige fået en pris til årets nye danske navn. Jeg har lige stået foran 600 mennesker til Gaffelprisen og sagt, at den fortjener at gå til dig. Så jeg har vundet en pris i aften. Lykke. Ja. Fik du også pengene for den? Nej, man får ikke penge, man får kun en pris. Hvad så, mand? Drik dig stiv, nyd din tur. Så ses vi i morgen, så tager den her med. Ses på os. Silkeborg swag. Det er herovre, hvor det er, vi swagger, når det er, der sker noget stort. Alle prisudgivninger. Ja, lige præcis. Også sidste gang, der var han i Silkeborg. Det var jeg også til prisudgivning i Silkeborg. Hjemme min svigerforældre synes, du får penge derinde. Det er fantastisk. Hvem skal have noget panje? Hvad skal I fremlægge om? Kent. Det lyder bare lidt mærkeligt. Små drenge skal vi fremlægge om. Om små drenge. Du er ikke en skid, før du er 33. Ej. Dan. Nej. Du har sovet hjemme med en flok drenge, eller hvad? Ja, okay. Vi kommer nu. De vækkede. Vækkede vi dig? Er der en svømmehal? Ja, jeg tror, jeg skal til svømmehallen. Har I badet? Ja, underbukser. Skal vi tage svømmehallen? Ja. Det er Nordjylland et eller andet sted. Ja, det er godt. De sagde, de skulle vække mig kl. 12. Og så vækkede de mig. Og så tog der kom dårlig stemme, så vækkede den mig. Og du siger, hvor fuck? Hej, jeg er Nicolas. Jeg er blevet rig, og jeg er bowler. Fuck, man! Helt sikkert. Mange tak. Tusind tak. Kan I se det der? Sorry. Det er mig. Nicolas. Det er jyderne. Fuck dig, mand. Det er sukkerlyn. Det er Spice of Life. Spice of Life. Skål på det. Skål. Superpower. Kom, jeg gider ikke uden Jamal. Salut. Lazaro, du vandt. Skål for os. Er ikke det, man kalder det? Er ikke det? Den er ikke god. Hvor er det her? Det er den der deroppe, er det ikke? Bare tryk auto. 2 gange i træk. Hvad? Han vinder han. Det er 200 kroner. Jamen, så kan vi starte, så... Shit! I got money in my pockets. Everybody on my mind.